Jamen, Jensen Grill. I 4 år har den stået i regn og slud, i sne og hagl, i storm, i bagende sol. Og altid startet. Altid startet. Og inden da, der var grillaftener et helvede, fordi det er skide kul der altid. Var 100 år om at blive antændt. Og alt blev forsinket, og ingenting var klar til tiden. Men det er fuldstændig harmoni nu. Det er bare at starte den op på gassen, og så, som jeg helst vil i hvert fald, når ellers kullet er tilgængeligt, så køre på kul, men forvarmet med gassen. Men ufatteligt, ufatteligt, det kan lade sig gøre, og jeg har ikke haft en klud på den, eller gjort noget som helst ved den, og den ser da nogenlunde ud. Og i hvert fald, altså, nyder man jo det rustfri stål af super kvalitet, og den upåklagelige funktionsduelighed. Og så er det jo et dejligt navn. Jensen Grillen. Jamen, det er fredag før påske. Vi skal lige starte grillsæsonen, og det gør man jo kun med en pølle, synes jeg. Der er ikke en grillaften uden, der skal snise en lille orm ind på ribberne. Pøllen, den hører med. Den er syet sammen med grillaften. Og jeg har grise her på egen jord, og dem står jeg og hakker i stumper og stykker og propper i egen tarm, som man siger, og laver pølser ud af det. Det er en storslået ting. Tænk, så man kan gå og hygge sig med noget, der koster 160 kroner kilo ude for retningerne for en kvalitetspølse, og så laver du den selv for, lad os så sige, 40 kroner. Så alt andet lige har du hentet 120 kroner skatfrit for et par timer, ikke? For 2-3 timers arbejde, og så er der altså produceret mange pølser. Det er jo skønt for en gammel købmand, både at kunne spare lidt penge, ikke? Og så lave noget sjovt samtidig. Ikke? Hvor mange andre hobbyer kan man det med? Skal vi lige holde øje med, hvor vi er henne her på det glimrende termometer på grillen også. Nå, 150 grader, så der er et stykke vej endnu, inden vi er oppe over at være fuldt operationsdygtige. Vi går ned og kigge på grise imens. Det kunne vi jo gøre. Ja. Det er utroligt, der er slagsmål om maden altid. Selvom de ved, at der bliver for fanden fodret. Lad nu være med at gå ind i elhegnet. Det er en ånden er en original dansk sortbåde landrace, og de to søer er halvt sortbåde, og så halvt ungarsk uldgris, som ved Gud i himlen er en gris, der ligner et får. Så det har jeg krydset mig lidt frem til, at den her afart er den, der passer mig bedst. Men det er nogle store klipper der. Man skal sørge for at holde sig gode venner med ornen der. Jeg tror, han vinder i en direkte konfrontation. De store grise er 2 år. Og de små grise er fra sidst i november. Dem, der er tilbage fra. Jeg lavede jo, det gjorde jeg jo også på grill, altså helt små pattegris, 4 uger gammel. De er jo ikke større end sådan her, så ud og ligge med arme og ben, han er sagt, flat ud, og så ind i grillen, du bank du, og så var julemaden klar. Det var skønt spise. Og de der 2 smågris, de skal jo nok afsted til en bedre verden omkring sommertid, ikke? Så det kan godt være, at der er en havefest et eller andet sted, hvor de kommer på bordet. Det er jo skønt. Og jeg slagter jo selv. Til eget brug selvfølgelig. Man må ikke sælge eller forære af det, men det er altså sjovt. Det er eddermukke sjovt. Og eddermukke smert. Man forstår godt, det er en uddannelse at være slagter. Men en sjælden tilfredsstillelse ved at have
set dyret vokse op, selv skudt det, selv parteret det, selv lavet pølserne af det. Det er skægt. Jamen spis nu godt igennem, kære venner, så er der mere af jer til mig. Han synes, de er lidt irriterende, kvinderne. Det genkender man jo en lille smule for ens egen tilværelse. Jamen, giver nu plads for saten. Det er jo din egen kone. Det er absolut anerkendt flerkoneri. Og hvis ikke jeg er om mig, så går han sgu også på døtrene der, så vi skal lige have, dem skal vi lige have isoleret her i løbet af påsken, så han kan holde sig fra dem. Så grise er fantastiske. De skider ikke, hvor de spiser. De har et fjern krog, hvor de skider. Det er, altså, det er i forhold til hunde og katte, som virkelig er, vælter sig rundt i deres egen afføring, så grise, det er et civiliseret væsen. Der er toilet simpelthen i et hjørne af folden. Så det der, det er kun luder. Men det er jo skidegodt. Nu er den her mark fuldstændig spist igennem for alt, hvad der er. Rødder og ukrudt, hvad som helst, så den er totalt renset. Den er gødet samtidig. Og så sår jeg jordskokker i det, som så vokser op, og som de så spiser næste år en god del af sæsonen. Og så jordskokker bliver grisekødet ret elegant i smagen af. Så på den måde sørger de selv for at forberede jorden, og de gøder den selv. Og så går de sådan vandet over i den ene fold. Og vandet over i den anden, så lige gevæksterne kan nå at komme op, så der er noget at spise af. De elsker jo at rode rundt. Den der tryne er utrolig. Altså, den kan pløje sig igennem hvad som helst. Og samtidig er det meget følsomt organ, ikke? Og så intelligensmæssigt er de altså fuldt på højde med chimpanser og delfiner. Hunde og katter er jo snot dumme i forhold til en gris. Og de, det er alle sammen modne kvinder, og de har lam i maven, så det kan ikke vare længe. Og igen et spædlam, 4 uger gammelt, smidt på grillen, det er altså en kongespise. Lille bitte dyr. Jamen skynd jer da at levere noget kød. Ja. Se, den skal altså om 6 uger, så hænger den på en krog uden noget hoved. Men indtil da, der skal den sgu have det lidt godt. Om en uge, så kan de komme ud i frisk luft. De skal lige være lidt store først og have lidt fjer, så de kan holde til det. Jamen, hej med dig. Ja. Så. Jamen, de hjemmelavede pølser, det er jo så
der er ligesom to veje at gå, men den besværligste og den bedste er også, at man hakker kødet, mens det er frossen nærmest. Ikke? For ellers så risikerer man, at farsen simpelthen skiller fuldstændig som mayonnaise eller en bearnaisesauce. Så alt skal være iskoldt. Og jeg har så er heldig at have det, der hedder en lynhakker. Det er sådan en slagter, der har, der virkelig kan hakke igennem noget frosset kød. Så det er dybest set hemmeligheden, det er at få holdt temperaturen nede på farsen. Hæld isvand i stedet for vand. Og det er ikke vanskeligt. Det er heller ikke knaldende nemt. Men det er altså sjovt. Og så har jeg så bygget en røgovn også. En stenrøgovn, ikke? Jeg kan ryge dem i bagefter, ikke? Og det er jo selvfølgelig en lille smule overkill i forhold til, hvad der bliver spist af pølser i husholdningen, ikke? Men det æder mig måske. Det er virkelig sjovt. Så er vi sgu ved at være der. Det er sgu gode, eller? Ja. Så lukker vi bare ned. Det er starten på grillsæsonen, ikke? Og så selve påskedagene, som jo er om en lille uges tid, der er der altså kylling og lammekølle. Det hører så med til påskemad. Og alt sammen selvfølgelig på grillen, det er klart.